Jens Hammer Sørensen, sidste kamp i sæsonen overstået, og dermed også sidste kamp, hvor du har ansvaret for Hobro IK's første hold. Har du et par ord, du vil sige til alle dem, der følger med os derude? Ja, jeg vil bare egentlig gerne have lov at sige tak, og jeg tror lige, jeg har sagt inde i omklædningsrummet, at ringen er sluttet, fordi jeg tror, den første kamp, jeg var i Hobro, der tabte 4-0 hjemme i Danmarksserien til AaB's anden hold, og nu slutter jeg med at tabe 4-0 igen. Så er ringen sluttet, og jeg har haft rigtig mange timer undervejs, og som vi regnede ud forleden, så var det jo omkring 530 kampe, og det har været en sand fornøjelse. Ja, Hobro har jo gennemgået noget af en udvikling under din ledelse. Hvordan har det været at se os gå fra Danmarksserien til Superligaen? Jamen, det har jo været en vanvittig rejse, og jeg nåede ikke sådan rigtig sådan at nyde det undervejs. Det tror jeg, vil hjem på terrassen at gøre her i sommer, fordi at man er hele tiden videre. Jeg kan huske første gang, vi rykkede op i Superligaen dagen efter, der skrællede man stadion af og skulle lægge vand og varme i banen, så der har aldrig rigtig været. Man nyder det ikke rigtig, mens det står på, og det har jeg god tid til at gøre nu. Når du tænker tilbage, har du så nogle minder, der stikker ud? Jamen, jeg har mange gode minder. Altså, mest af alt, så taler folk jo om sejre over Brøndby og over FCK. Det har egentlig ikke betydet så meget for mig. Det, der har betydet noget, det har været de drenge, der sidder inde i omklædningsrummet nu, og det har sgu været rart. Og jeg elsker det der med, at man lægger planer mod de andre, og så sætter sig ind i en bus og forsøger at vinde, og så komme hjem med 3 point til Hobro. Det er jeg fuldt forelsket i, og det har de gjort mange gange for mig, og det er jeg rigtig glad for. Tak for det, Jens. Stor fornøjelse. Ja.